Jeg hedder Claus Dam. Jeg er ansat som tekniker på Regionshospitalet Gødstrup, hvor jeg har været med i processen til at etablere de her e-porter, som vi har fået 4 stykker af fra FMAT af. Så det har været et pionerprojekt, hvor at projektet er skræddersyet til det hospital her med de der behov og funktioner, der skal være her. En af årsagerne til at etablere e-porterne herovre, det er jo, at vi kan frigive noget plads rundt omkring, fordi vi har ingen lagerplads til sengen længere. Lagerpladsen ligger inde i tårnet her, så det vil sige, at det er i en skakt. Der har vi både ren seng, vi har snavseseng, og vi har ekstra kapacitet til at kan putte noget ind i. Her i sengevasken har vi et totalt overblik over alle 4 tårne, hvor man kan se antallet af ledig kapacitet, vi kan se antallet af rene senge, vi kan se antallet af snavsesenge. Rent miljømæssigt har det jo frigivet nogle ressourcer, særligt op på de kliniske afdelinger, fordi deres transportgang fra omskiftet fra en snavseseng, hvor patienten er taget hjem, og så til at få en ny opredt seng, den er blevet væsentligt kortere ved, at vi har 4 automater, der placerer strategiske steder i forhold til sengeafdelingerne. Så bestiller de den ren seng med det samme, så går de hen og henter den snavset, og når de kommer tilbage, så står der en ren seng til den, de kan bytte rundt med. De 3 vigtigste ting i forhold til at få e-porteren her. For det første, så har vi frigivet nogle ressourcer på arbejdsmiljøet, der ved, at man ikke skal gå rundt med sengene mere. Anden ting, det er lagerkapaciteten. Vi skal ikke have ekstra rum til at opbevare sengene. Det kan vi gøre ind i tårnene. Og den tredje ting, det er hygiejnen. Nu kan vi køre alle senge ned til en sengevask, som der rent hygiejnisk vasker sengene bedre.